står lidt. Altså, hvor fanden, man kan næsten greje på den her. Man kan næsten greje den jo. Kan du? Ja. Så spillerne, de står herude og fryser. Jeg kan sgu godt nok ikke se ret meget, fordi det slikker som vind. Man kan ikke se ret meget, fordi det overhovedet ikke er zoomet ind på nogen måde. Du kan zoome ind her. Ja. Jo. Sådan, perfekt. Niklas, kom nu, Niklas! Er stadig med ham på ham! Du når den! Skud i orden, drenge! Så godt ud, drenge! Så godt ud, Niklas! Niklas! Ind af! Kan du skikke, André? Jo. Hvad er det, Muno? Nej, jeg skal ikke stå frisk fra den tøj, der er. Hvem filmer lige nu? Det gør det. Husk at følge bolden helt ud. Ellers får vi ikke noget ud af den kamp der. Noget af det optagelser. Fuldstændig skævt. Det ser mega dumt ud. Hvad? Se, det er fuldstændig skævt kamera. Jeg ved ikke, hvor det der ikke virker. Nilla, Nilla! Men hvor næsten står man i hånden, synes jeg.
Jeg synes næsten, man burde næsten stå med det i hånden. Ja. Man burde næsten stå med det i hånden. Og Svendborg, Mikkel! Mikkel Svendborg! Ja. Og Svendborg! Videre, Bambo! Videre, Bambo! Hold nu presset! Værst og værst og værst og værst! Stærk, det her! Videre! Videre! Stærk, Bønne! Fortsæt, fortsæt, fortsæt! Godt arbejde, drenge! Nå, du bliver, og så dirigerer du ham bare. Vigtigst er, at du bliver hjemme. Kom frem og stå højt! Niklas, det er dig, der ligger det! Bambo, bakke lidt, ikke for langt for nær. Stærkt, Amin! Brede! Åh, kom med den, Mikkel! Kom med den, Mikkel! Røg! Afsted på ham! Afsted på ham! Vend på ham! Afsted på ham! Stærk, det er stærkt, Bambum! Ja, det er stærkt, Bambum! God tur! Fik du den vand? Ja. Godt. Så i hvert fald når vi simulerer kamp, så skal bare må lige sige det. Amin, Thomsen, Alex, det er fint, at vi bare brækker lidt på dem, ikke? Hvad? Altså, når de kan, vi er højt, så længe vi kan, men bare ikke med dem. Der er ikke nogen grund til, at vi skal satse noget. Men husk at trække midten med ned, forsvar! Skyt i den damp der! Sikker nu! Tak, skyt i den her! Vi må spille den! Spille den frem! Lad os give ham den! Kom igen, kom igen. Godt snak i den anden, Mikkel. To spilbar. Ja, det er snivt. Kom igen, kom igen, kom igen. Så skal vi vente den. Vi skal vente den her. To mand på ham, to mand. Stærk fanden. Lad kom til. Opmærksomhed på. Anton, der, eller Alex, der kommer en mand derinde. Mikkel, der kommer en mand. Hvem trykker? Hvem trykker? Kom ind! Kom ind! Væk med den nu! Væk med den nu! Her! Anton, afsted! Stærk spillet, Bambun.
Videre op, Anton! Indad! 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 Ja, hjørne da. Hvordan? Hold da op. Hvem er en ski, som jeg ikke lavede for at give? Nej, det er han sgu ikke. Det er tredje gang, vi kan se, at det er dem, der er nogen på vej nu. Ja, ja. Selvfølgelig svært, når der er en bil der. Nogen kører, når nogen der. Ja, ja. Ja, det er det. Du kan også se i Premier League. Ja, ja. Stærkt, Alex! Direkt! Åh, videre med mig! Med mig! Fuck det! Videre! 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 Anton! Kom nu ind! Det er det, jeres midtbane! Kom nu, Anton Mikkel! Bare blive bambum. Bare rolig, Niklas! Shitte! Shitte, klar! Få kom ud i de lange bolde! Du må ikke blive ved med... Det er stærk, Amin! Stærk, Amin! Gå i gang til, din kjøtte! Han kommer bare tur til ham. Ja, vi får en til. Bare lad den her tage. Dem der, de er pisse trælse at filme. Efter Niklas. Efter Niklas. Ja, vi får en til. Fint nok. Ja, det er videre, videre, videre! Kom nu, Niklas! Så. Stærk presse, Niklas! Den her, den skal vi fandme lige have på film. Er det vores første? Altså situationen? Det er vores første, ja. Jeg filmer sådan, at man lige præcis ikke kan se ham der sparker. Bare det vigtigste, det er løbende ja. Inden på midten, ikke? Jo. Det er fandme koldt. Så er det nu, drenge! Så skal vi se, om det giver noget. For satan. Videre! Videre! Anton, du skal fortsætte ud af. Pas på, Frederik. Godt arbejde, Anton. Og afsted med den, Alex. Så kom frem. Hold på bold. Rigtig afsted. Afsted, Bambum. Bambum, han er bagud. Hold på bold. Og lige ved at fraske ned. Kom på, kom på! Vi er med at spille fodbold, drenge! Mikkel og Anton, det er jer to! Møder ham! Godt snakke, så se nu! Hey!
Niller, det er dig! Venstre, Robin! Det er fint, at du trækker ham bare med dig. Stærk, ja. Robin, fald på. Kom. Ja, du kører. Det har du, Robin. Ja, lige, lige, lige. Venstre. Du skal ud og ligge på ham der hele tiden. Du skal være klar på ham der hele tiden. Altså direkte, direkte, direkte! Bønne, du bliver nødt til at bike lidt ned og støtte de to centrale. Niklas, læg central ind på midten. Luk midten, Niklas. Kun midten. Der. Videre med den! Godt snakket, Mikkel! Ui, skal det ikke have den der? Ja. Videre, drenge, videre! Gode idéer derinde, Mikkel Bernbom. Venstre. Bernbom, det er kun venstre. Det er jo helt ekstremt med det. Du må ikke få den under kontrol. Så skal Nørre nok bryde ham dernede. Frederik, pas lige lidt på. Kom godt op igen. Anton, Mikkel, bevægelse. Kom, gutter! Lad os ned. Ja, og så kom for ham! Mikkel, højre, Mikkel, højre! Højre, Mikkel! Bermund, kun venstre, kun venstre! Kun venstre! Godt arbejde derop. Anton, så mangler vi dig. Stærk, Thomsen! Hold på bolden, Mønne! Thomsen ned på plads! Thomsen på plads! Kom nu ind i dem! Børne, kom nu! Godt pres op foran! Der får jeg ikke noget. Nej, nej. Det er ikke noget. Nå, nå, nå. Kom, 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 kom. Vær nu sikker på dit klienter! Sikker er min! Sikker er min! Hvad er du med dig?